Hallo alle sammen, og velkommen til denne episode. Det er vist episode 6 af Fygels normale prison. Jeg spiller som fange, as always. I dag kommer nok lidt mere end en video. Jeg satser på, at vi giver lidt gas i dag. Jeg beklager, at jeg ikke lavede så mange videoer. Pisse også. Men fordi vi rundede 50 subs, så er jeg helt sikker på, at der kommer nok mere end en video i dag. Bum bum. Fordi jeg giver den gas med at redigere. Jeg har cirka noget tid til at gøre det i, så derfor giver jeg den bare 150% gas. Boom! Jamen, velkommen til. Hvad fanden sker der her? Nå. Ej, hvor fedt. Nå. Jamen, velkommen til. Jeg har fået en medkimmecelle. Det havde jeg ikke sidste gang. Sidste gang jeg havde sådan en skødcelle. Men jeg har simpelthen fået en sådan en fin celle her. Og hvis vi går herned og kigger, så har vi faktisk 27 stacks brød. Vi kan godt lige høste det her hurtigt. Du. Men jeg er så lidt ked af, at jeg ikke har været så aktiv. Det har ikke været min mening, men jeg mistede bare lidt det der med det, at jeg har ikke tid til det, og følte mig stresset. Jeg skulle lave videoer hver uge og sådan noget, men jeg følte, at ligesom min video blev ikke 100% succesrig, og oprundet blev lagt op. Nu fedt. Og det er jo heller ikke sjovt for jer at se halvfærdige videoer og sådan noget. Men som sagt, SAS Prison kommer der mere af. Det spørgsmål lige, hvornår der gør det. De er i gang med at bygge om på serveren, så jeg glæder mig utrolig meget til at se, hvad der kommer til at ske. Jeg har stadig en video liggende klar, som skal redigeres og gøres færdig og gøres ved. Men den vil jeg ikke lave, før jeg er sikker på, at serveren åbner. Igen, hvis den ikke gør, jamen så har jeg ikke tænkt mig at lave videre på den serie. Og så sletter vi også afsnittet. Fordi ellers så tror folk, der kommer et nyt afsnit, og så bliver sådan et. Nej, vel? Hvor har vi lagt isene? Der. Så det er kort facts. Som se, så har jeg en forfærdelig masse lort. Vi skal op have flere blaze rods. Og vi har en forfærdelig masse poletter. Tænker, vi lige løber over med en eller to poletter, og så spiller vi for dem. Så det. Så tager vi det. Ja, det bliver til rød. Ja, jeg bliver nødt til rød. Det er til rød op her. Jo, vi har lige blaze rods. Jamen, så tænker jeg bare, at vi løber. Kan jeg lige vise jer, hvorhen man får blaze rods hen? Til jer, der er i ja. Og ikke ved, I er nye. Og tænker, hvor får blaze rods hen? Fordi vi skal have vores bande i level. Og min bande, den er jo kun level 5. Og mange af mine ally bandes, de er faktisk kun de er faktisk høj level min, og så det er ret skidt, så jeg bliver nødt til at indhente dem. Men jeg har fået rigtig, rigtig mange venner, som I ser alt det her. Du har facetapen. Facetapen. Mange af de her andre bander, de er høj level end jeg er, og det er sådan et ret rip. Hvor vi løber for langt. Det er super rip. Vi går på dametoilettet, og det er her. Der er en, der camper. Hvor er det her? Er det ikke her? Vi er lige ninja her. Fordi der er tit, hvor folk bare, de kommer snigende, og så flækker de der, og så tager de den blade shot, du har fået. Men ham der, han skulle åbenbart det samme som jeg skulle, have fat i nogle blade shots. Bum, 2 blade shots. Så ved I det, hvordan man får dem. Og vi kan ikke få vores kit endnu. Vi kan sætte os selv tilbage i B. Nej, det går vi ikke. Som I igen kan se, jeg har 2,5 mil, og det er jo ikke så ringe endda, men det er fordi, jeg simpelthen har været nede og sneak peek og selv brød en gang imellem. Vi bor her. Vi er på 11. Nu mangler vi kun meget, meget fine. Vi er faktisk lige kun i bandeinfo her. Bandeinfo. Sorry, hvis min keyboard larmer lidt. Det må I lige bære over med. Det er nyt keyboard forresten. 70 cigaretter. Og så har vi. Vi har faktisk. Fangedrab 81. Vi har
Vi har 0 rivaler. Vi har 3 alliancer. Det er jo fedt nok, synes jeg. Vi har 3 medlemmer, og maksimum, vi må faktisk have 1 medlem mere. Så hvis du derude sidder og tænker, jeg vil godt være medlem af det her, så, så må jeg gøre det. Det er sgu fedt nok. Nå, men vi tænker, at vi har noget ejergear her, men vi tager vores fine ledergear på, og så løber vi op og tænker, men hvorfor skulle vi gøre det? Vi starter med en guldbullet, så vi kan overleve med den, og så løber vi tilbage og henter en diabullet. Så det gør vi bare, det er lige meget. Fuldstændig ligegyldigt. Vi må ikke vise, at vi har noget. Vi skal bare løbe hen. Jeg føler det, som folk stalker mig her. Vi er nede at bruge den. Vi fik 12.500. Vi vidste dog vores ledergear, så det er totalt rip. Men vi rundede 2,5 millioner. Det er ikke ring. Og det er jeg faktisk ret tilfreds med. Det er så ikke min tælle, det der. Det er ret godt klaret. Til jer, som sidder og tænker, hvad er det her? Hvad er det her legend der? Det er den nye ranked. Og hvis I går ind på Fygvis normalt, eller I kan også, vi laver den nemme her, slash buy, så går I ind i ranked upgrades, og så går I ind for at opgradere fra Mad Chemist til Legend livstid 140 kroner. Det der er med, at jeres kit der bliver bedre, når I tager Mad Chemist kit. Og det er jo fedt, altså. Så får I bedre gear og sådan noget. Måske skulle vi løbe ned med brødet. Er det ikke lidt risky, synes jeg? Måske. Ej, jeg synes, at vi tager lige kigge eksempel Black Market åben, så vi gør det. Men i hvert fald, så kan I gå derind, så kan I købe det her meget fine ranked. Jeres navn bliver skrevet med gult. Normalt er det officerer, der bliver skrevet med gult. Men det gør I nok også. BM er lukket. Øvbøv. Det er jo sådan set lidt ærgerligt. Jeg har lige en lille ting til jer. Til jer, der sidder derude og tænker, vi vil faktisk godt se, hvor du spiller med nogen. Vi synes, det er røvsygt, du sidder og spiller alene. Rolig. Jeg har styr på det. Jeg er i kommunikation med en anden YouTuber, og vi snakker pis godt sammen, synes jeg. Jeg lavede et respons på hans video, og gav ham... Jeg havde ham faktisk her tidligere på ugen. Og han har faktisk lagt en video op som vagt. Så hvis du kan gætte, hvem denne vagt er, eller person er, så er det jo fedt, du kan. Altså, det synes jeg er vildt. Og så smid like, hvis I kunne lide videoen. Og sidst men ikke mindst, husk at sub. Det betyder, hver eneste sub, det betyder så meget for mig. Det betyder, at jeg går et kilo op i styrke i kampen om at ramme 100 subs. Så 48 subs mere vil gøre mig til en lykkelig mand, og så arbejder vi os langsommere videre. Og jeg håber, at I kunne lide denne video. Tak skal I have. Vi ses alle sammen. Hej!